Godmorgen. Det er i dag den 24. Torsten! Torsten, hold dig væk! Okay, før du kommer og ødelægger... Ja, Torsten! Nå. No. Det er kamera, ikke? Og det tiltrækker bare. Det. Vi vil gerne have opmærksomhed. Attention! Jeg skal også have været! Hej! Okay, som det måske er gået op for kloge og kvikke mennesker, så har vi alle sammen tasker på ryggen, og der står busser på parkeringspladsen, hvilket vil sige, vi skal til Frankrig. I dag, den 24. april. Og som jeg også kan se, så har jeg været lidt gråt, og det er lidt kedeligt, så det bliver fedt at komme. Nå, men det er bare endnu bedre, når man så kommer ned til Frankrig. Ja, præcis. Så er vi selv blevet sådan en halv skodvær dernede, ikke? Så er det stadig federe. Så godt i forhold til her. I'm a man on fire, walking through your street with one guitar and two dancing feet. Only one desire that's left in me on the whole damn world to come dance with me. Everybody wants safety. Vi har kørt rigtig lang tid nu, og nu holder vi så for anden gang stille, og vi har fået aftensmad. Hallo, hvor kommer I her? Og obligatorisk er det efterhånden blevet, at Magnus også lige er med. Ja, han er glad. Som I måske kan høre, så er vi i Tyskland. Sauerkraut in meinen Lederhosen. Vil du godt bare sidde? Eller... Stop. Men vi har fået vand, og vi har fået mad, og vi har kørt længe, og nu har vi været lidt ude. Vi har glædet så meget. Vores næste stop, det er om 4 timer, så det er en gang omkring midnat, men ikke helt midnat. Og så tror jeg først, sådan det er efter der, vi lægger os til at sove. Vi har sådan 2 busser. En dobbeltdækker, som, hvor det sidder ret klemt, og så en anden bus, hvor vi sidder lidt mindre klem. Og vi har faktisk også haft problemer. Den lille bus, altså den, som ikke er dobbeltdækker, der var noget med bremsen, der ikke virkede. Eller en bremse, der hele tiden bremser, det skulle den ikke, og så overophedede den. Så vi holdt ind, eller de holdt ind ved Flækgård, og så blev vi andre nødt til at køre tilbage til dem, og så ventede vi lidt der. Og sådan. Så vi er forsinket, men altså det, ja, altså det er både fantastisk og forfærdeligt at køre i bus så mange mennesker sammen. Fantastisk, fordi man er sammen med en masse søde mennesker, men forfærdeligt, fordi man er utroligt tæt på dem. Og, altså, det er både en udfordring, men også fedt. Ja, så det er fedt nok. Jeg tror, den største udfordring bliver at falde i søvn, sådan rigtigt, men det bliver hyggeligt. Så det skal nok blive godt.